Hallo alle sammen, og velkommen til en video. I dag så vi på mere Mario RPG, i hvert fald. Og vi skal... jeg jobber i hvert fald fuld Mario i videoen. Jeg tænker lige her til at starte med. Jeg tænker lige, at jeg vil fyre mine to keys. Jeg tænker lige at starte med min diamond key i hvert fald. Og så kan det være, at vi måske lige skal finde de der i random piece ude på metal. Hvilket vil være meget nice. For lige fyre vores første diamond key, der fik vi guld. Okay, det var egentlig fik for fedt for i hvert fald. Hej Nimbo. Hej. Må jeg være med i din video? Ja, skal du tage selv kort? Ja. Super. Skal du godt lige have et Kevin Keys? Jo, kan du droppe? Der kan du lige få en. Okay, jeg vil lige en. Der, ja. Det var måske lidt mærkeligt, men ja, vi har Nemo med i dag i hvert fald. Og ja. Du jumper vel også fra Mario, gør det ikke? Jo. Fuck en lort. Jeg fik 300. Men det var profil, ikke? Vil du give mig en selv? Nej. Nå. Jamen, jeg er færdig. Ja, skal vi jump? Har du pot? Ja, det har jeg. Også til mig? Nej, det har jeg ikke. Jamen, så skal jeg lige købe mig. Ja, super. Jeg er nemlig rig. Ja, okay. Hvor meget... Du har 100.000? Ja, ja. Ja! Nå, vi har i hvert fald lige set, der var mange nede, så... Ja, tænkte jeg bare mulighed for, at vi måske lige kunne flække nogle af dem. Vi blev nakket. Ja, jeg tager random tip her på dig. Okay, så potter jeg. Nå, men i hvert fald det er noget mere end for mig i dag, og jeg kan se de Arkham videoer, jeg har lagt op her de sidste, i hvert fald den kommer op i den 6. Den fik rigtig god respons. Der var i hvert fald, der var for mange visninger på den, hvilket, det var meget nice. Det blev ikke så mange visninger på en ny sag, så, jeg nakker lige med 20 sampe. Det er dig. Jeg har 4 guld. Der er alt for mange herovre. Tænker lige, at vi kan lægge dem ind, og så tænker jeg også her i slutningen af videoen, den super key, jeg købte her en anden video, den tænker jeg måske lige kan få spillet. Hvem er det? Der er mange herovre. Anden, vi skal nok lige få spillet. Nej, lad os gå for dem. Vi går for dem. Og har jeg glemt noget pot? Det ved jeg ikke. Det tror jeg. Jeg glemte noget pot. Nå. Nej, døde du? Ja, jeg glemte på det, trof den på det tag. Jeg kalder lige til, at jeg har et nyt tykke på, så vi ses lige. Så er vi simpelthen tilbage, og vi har lige fået et nyt sæt på i hvert fald. Og ny pot. Så tænker jeg lige, at jeg potter den her gang i forhold til sidste gang. Det er nu nok for smart. Ja, jeg kom ned i ravinen. Ja, jeg er i ravinen. Og jeg nakker folk med en masse mushrooms lige nu. Jeg har allerede tjent sådan 10 mushrooms, og der er jo stadig dog mushrooms, så hvis I vil have muligheden for at få en masse mushrooms, så det er i hvert fald, så kan I i hvert fald join og få nogle mushrooms. Og ja. Jeg tænker også, jeg tænker mig at starte en Hypixel-serie her, en af dagene. Så det kunne måske godt være med, ja, det kan jeg finde ud af. Så kan jeg måske tage, altså for eksempel, jeg kan i hvert fald tage Nimbo med nogle venner i hvert fald. Måske også, hvis der er nogle fans, der vil med, så kan vi finde ud af det. Men det var råt før. Vi spil. Jeg blev flækket. Ja, jeg står lige frem hernede i ravinen. Ham der nede i ravinen, han er jo ikke tæerne. Hvad hedder han? Ja, et eller andet C eller noget. S eller noget. Hvad da? Jeg har lige prøvet. Jeg vil se, om jeg kan finde ham. Hvor han går hen? Nå, han er der. Oh shit. Han er hernede. Det er ikke. Ja, fuck dig. Du dræbte mig. Jeg døde det også. Nå, vi fik en ret stor streak. Jeg tror, vi kommer på 8. Det er udmærket. Jeg tænker bare lige, at jeg får nyt til at gear på. Så er vi ses lidt. Yes, så er vi her igen. I kan se, at jeg har nogen channel gear, så jeg tænker egentlig bare, at jeg lige sætter P4 på det. Så kan vi jump. Bare P4 uden noget. Og så har jeg lige taget Marsha og Marbu. Nogle gaps, rot, og så tager lige noget bøf. I hvert fald. Og så skal jeg også lige op og købe en pot, så det tænker jeg lige at få gjort. Og jeg har også lidt mushrooms her til at lægge, måske jeg skal sælge. Så lige tjene lidt penge tilbage for vores IV, det er enchanted. Så tænker jeg bare det. Og Nimbo, er du klar til at jump igen? Ja. Super, så skal vi bare potte ned? Jeg potter. Og jeg tager bare random TV, det er mere... Jeg tror det, man har en lidt større chance at overleve i hvert fald.
så lad os egentlig bare lige få taget det. Der sker noget hernede, ravine, der var fire pile. Okay, jeg er allerede død, næsten. Jeg blev jobbet. Ja, jeg blev jobbet 2. Det er klam. Sådan er kæmpefæ, det gælder mig, team. Jeg blev taget af fucking helt bundet. Det er foran spawn, jeg dør. Nej, jeg slipper ikke. Jeg slipper ikke. Jeg slipper ikke. Jeg mister, jeg er nemlig blevet uddannet i at, hvad hedder det, slippe væk. På slippe væk, jeg kan med. Åh. Jeg er så uddannet i, hvad hedder det, finde huller. Lad os sige chok. Kom så. Kan vi ikke lige få mig? Chok, chok. Jeg kan ikke kill mig. Okay. Og et så jeg... Ikke gå ned i ravine, ikke gå ned i ravine. Undskyld, jeg er stille. Kom så. Ah, vi døde simpelthen. Det var sgu en god fight, der fik. Vi skal gå fast. Ja, det er lidt ærgerligt. Tænker måske, at vi lige kan tage vores super key, som vi købte i den fra video siden. Og jeg ved godt, vi dør lidt meget, hvilket er lidt ærgerligt. Det må jeg så undskyld lidt. Men det er det så, og alle kan ikke være lige gode, kan man sige. Vi fik 8 emerald keys. Sådan kan vi jo gemme til slutningen af videoen. Og lad os bare lige få et... Skal vi lige tage et eller to sæt skier mere? Vi tager lige et par sæt skier mere, så ses vi lige om lidt. Nej. Så tilbage, og jeg tænker bare, potter vi lige og gaber. Og... Random TV, vi kommer ned i her ravine sted igen. Jeg er også kommet ned i ravinen. Okay. Au! Jeg slog dig ikke selv. Du flikker da bare alle, mand. Ja. Yeah. Herned. Jeg skal fandme herned. Lol. Bolden er herned. Tænker lige, vi kan tage vores random key. Nej, jeg skal sgu ikke droppe mushrooms. Der fik vi 300 for den. Kan vi komme herfra? Og der fik vi lige ham. Jeg dør hele tiden. Åh ja. Jeg synes, at vi kan få lov til at komme op her. Det kan lige være meget nice. Det kunne vi. Det kunne være flække lidt her. Men der var... Så jeg han bare lige jumper lidt den nogen chanter. Og der er selvfølgelig også en link til ham nede i beskrivelsen. Og den video, den lige kommer af oppe. Jeg har 27 mushrooms for mig. Du er ikke vel? Det er mig, Ja, men jeg skal lige have på speed. Nå, så det skal du. Så du skal streak, hva'? Nu bliver du choppet af den. Gør det. Du ikke går på mig! Er det en ven nu, eller hvad? Kom nu, spil en tæt død. Og jeg forsøger den. Lad nu være. Den er på 17. Lad nu være. Du kom her. 18. 19. Kom nu. I koser for væk. Okay, vi fik koser gik i. Lad os lige gå for Mario. Jeg gør det liv. Fucking nede lart nu. Kan den der hjælper ikke lade være? Nå. Jeg tænker, at vi lige, ja, vi fik ikoser. GG. Yes, undskyld, jeg vil stille der med. Jeg gik lige for ikoser, så vi lige, ja. Det var hele tiden. I stedet for, at vi hele tiden dør, så skete det også det her det sidste. Jeg gider ikke mere. Og jeg tænker, når vi lige dør i det her sæt, så, eller det her normale gear, så shooter vi af. Jeg gider ikke. Så ja. Jeg døde alt for mange gange nu. Yes. Denne med, jeg kan mærke gear tilbage. Jeg tænker bare lige at snuppe lige et par keyser. Eller bare en enkelt. Du kan købe en, du har 100k, ikke? Og så er det videoen efter, vi har spillet den her i hvert fald. Jeg kan bruge mine penge selv. Jamen, det må du bare ned til. Nå. Så ja, jeg fik Iron der. Så kommer du hen og spiller videoen af sammen. Ja. Så vil jeg i hvert fald sige mange gange tak for at I sidder med den her video. Husk at like, subscribe gerne til kanalen. Og så ses vi bare næste video. Husk at subscribe, gå ind og subscribe til Sketchfun Channel eller Nimbo YT eller hvad den nu hedder. Så ja, vi ses i næste video. Hej hej.